Hej, jeg hedder Rune. Hej, jeg hedder Gustav. Og vi vil fortælle jer en historie. Der var en drage og en kanin. Og kaninen sagde, vil du slås for, drage? Og dragen sagde, Jeg hader ham. nej, vil du slås for? Jeg er blevet helt bitte lille. Og den Jeg æder dig. nej, du må ikke æde mig. Jeg er en fin prinsesse. Nu æder jeg dig. Dragen æder hende. Og så dragen både kraven og... Nu stikker jeg dig ned, for du er min prinsesse. Nej. Nu spiser jeg dig. Nej, den æd også ham. Nu blev dragen skide sur. Stor. Ja. Og æde os fen. Og dragen, og hun døde også. Og dragen var kæmpe stor, at man kunne kun lige se Gustavs hoved. Og så kom far lige i Rune, og så blev dragen bitte lille. Fordi den blev bange. Og så døde den af at blive så lille. Og så kom Gustav, som var simpelthen så klam, at han også blev bitte lille. Nej, han blev ikke bitte lille. Nå. Han blev Og så- mega stor og dræbte Rune. Og fordi alle nu var reddet, og med det mig og Gustav, så begyndte vi at danse. I'm a Barbie girl in the Barbie world. It's fantastic in plastic.